Pas på, pas på. Han crashed. Ja, fandt han crashed, så jeg tror bare, jeg tager hans taske, og så tror jeg bare, vi går igen for i dag. Det var ikke særlig god stil, at jeg lige valgte at crash ind i folkemængden, så det blev en meget kort video. Tak for nu. Prøv at se, i dag, det er noget anderledes, end hvad vi har prøvet før. Og sådan er det faktisk, hver gang vi er ude at filme, så synes jeg, hver gang jeg siger, at det her, det er anderledes. Men seriøst, i dag er det noget anderledes, fordi jeg skal ikke køre fjernstyret bil i dag. Han skal ikke køre fjernstyret bil i dag. Ingen af dem, I har set, skal køre fjernstyret bil i dag. Vi er nemlig ude med et firma, der hedder Complete Event, som så har en masse slash, der står her i baggrunden. Altså, de holder sådan nogle RC-events, hvor vi er blevet inviteret ud til at filme et arrangement, de skal afholde for et firma. Vi har fået at vide, at de er plus 30 personer, og de skal alle sammen køre med de her slashbiler, der står her i baggrunden. Jeg ved ikke lige, hvor mange der er, men der er nok en 10-12 stykker slash, der står herhen. Ja, jeg ved ikke, hvordan og hvorledes det kommer til at foregå. Jeg ved bare, at det er alle slags mennesker, der kommer til at køre RC. Jeg tror, 100% af dem ikke har prøvet at køre med en fjernstyret bil før. I hvert fald ikke med en rigtig fjernstyret bil før, som en slash. Slash er en rigtig, rigtig god bil. I kan se en video, vi har lagt tidligere, hvor der er, vi kører med en slash, som er en af mine favoritbiler, og måske også hans favoritbiler. Jeg ved det ikke. Bestemt. Ja, er det ikke? Det er en ret fed bashing-bil, og herover tror jeg ikke, de skal bashe, fordi jeg kan ikke se nogen ramper i den her kæmpe store hal, der er herover. Men tværtimod kan jeg se nogle kejler, så jeg kan forestille mig, at de skal manøvre. Kejle. Men jeg kan forestille mig, at de skal manøvre rundt om kejlerne og sådan noget til at starte med. Der kan man køre derovre. Hold op, de laver julesmutter. Ikke julespind. Julesmutter. Og lave lige udsmutter. Men der prøver jeg, der står en hel masse slash herhen, og så er faktisk nogle bodies, jeg aldrig har set i virkeligheden før. For eksempel den der. Jeg ved sgu ikke... Så vil du gå nærmere og kigge på den? Gong. Gong. Det er en bagstrukket. Ja, der er nogle af dem, der er bagstrukket, og nogle af dem kan jeg se er... Så det er lidt forskelligt. Så de ved ikke, altså dem, der skal køre, ved jo ikke, hvad det betyder, at den er bagstrukket eller firehjulstrukket. Det kommer bare til at være synd for dem, der skal køre, som egentlig kommer til at køre med en bagstrukket bil, og skal køre mod en firehjulstrukket bil, fordi det her underlag herover, det er kunstgræs, ikke? Ja, det kommer til at være ret sjovt, kan jeg forestille mig, især fordi man kommer til at flyve ind i hinanden og sådan noget. Jeg tror, det kommer til at være minisæt-agtigt, hvor vi banker ind i hinanden, bare i en større skala. Så... Ham herover, han har taget en drone med, så vi kan få lov til at se noget op fra. Og jeg har kameraet i hånden, og jeg tænker bare, at vi filmer hele arrangementet, og så ser vi så, om det ser spændende nok ud til, at folk de får hygget sig, eller om folk ikke får hygget sig. Primært formål er jo, at folk skal have det sjovt. Yeah. Og det, jeg godt kan lide ved, at det her firma, som er Complete Event, har valgt at fokusere på, det er, at RC skal handle om at have det sjovt. Ligesom det, vi står for, at RC skal handle om at have det sjovt. Det er jo fuldstændig ligegyldigt, om bilen er bagstrukket eller firehjulstrukket. Så længe du hygger dig, mens du kører med den. Så er formålet... Formålet er at have det sjovt. Ja, formålet er at have det sjovt. Kan være med. Ja, formålet er, at man kan være med, uanset hvilken slags RC-bil man har. Og ikke ham, der han kommer med sådan en dårlig Arma-bil. Arma går godt. Det er mig? Arma? Ja. Præcis. Men der skal være plads til alle. Også dem, der kører Arma. Også dem, der kører Tractors. Og også dem, der kører Team Associated. Også dem, der kører Yokomo. Også dem, der kører Hayboxing. Men prøv nu lige at stoppe en gang. Ja. Alle kører Tractors i dag. Det er rigtigt. Alle kører Tractors i dag. Men det siger jo lidt om, altså når sådan et stort firma skal holde arrangement for 30 plus så kører personer, de med de gode biler. Så kører de faktisk med altså de andre laver også gode biler, men Tractors slash er et skudsikkert fundament Tractors har fået bygget op. Mm. Og nogle af de her biler er været 10 år gamle, ikke dem der ligger herinde, men du kan finde en slash der er 15 år gammel, og det er stadig samme platform med små ændringer der stadig kører. Så som Erfan også påpeger, nogle af bilerne har det her LCG chassis, altså low center gravity, hvor det er at tyngdepunkter ligger lavt ned på bilen, og andre af dem kommer med det gamle chassis, hvor det er lidt højere. Det er ligegyldigt. Det handler om at have det sjovt. Og det skal de her mennesker, der kommer ind i dag for at køre de her slash, som formentlig aldrig har kørt en fjernstyret bil før, de kommer for at have det sjovt, og de finder ud af, hvor sjovt det er. Vi prøver i hvert fald at finde dem, mens de har det sjovt, hvis vi får lov til at finde dem. Har vi ikke engang spurgt om lov, har vi det? Vi må bare gå rundt og spørge. Har du bolcher med? Skal vi altid lægge bolcher i lommen? Hey, må vi lige optage dig, mens du har det sjovt? Men hvorfor vil man ikke kunne lide at blive optaget, mens man har det sjovt? Det kan godt være, at man ikke vil associere sig med RC, men det kan jeg ikke forstå, hvorfor man ikke vil. Ja, fordi RC er sjovt. Især når man har den mentalitet. Prøv at høre, jeg kører det for at have det sjovt. Ikke? Ligesom vi deltog til det her verdensmesterskab for Glostrup RC-banen, som også er en video, vi kan se, hvor vi kørte for at have det sjovt. Så jeg synes ikke, jeg lagde så meget mærke til, at dem, der kørte de andre klasser, smilte.
Men jeg lader i hvert fald mærke til, at vores klasse, der havde vi det rigtig sjovt. Altså, Erfan blev råbt af rigtig mange gange, fordi han var en af verdens dårligste påsætter. Nå, prøv at høre. Ikke mere der. Erfan har en drone, han skal op i luften. Vi venter lige, så der kommer lidt flere mennesker. Jeg skal og så, op i luften. Ja, du skal op i luften. Så der er sådan en snor til ham, og så puster vi lidt helium i ham, og så whoop! Så holder Erfan. Nej, lige præcis. Så holder vi op i luften. Men prøv at høre. Vi starter igen, når der kommer lidt flere mennesker, og så kan vi se, om de kan finde ud af, have det sjovt med en RC-bil. Eller ikke kan finde ud af, have det sjovt med en RC-bil. Tror du ikke, vi kan få lov til at prøve at køre lidt? Jo, men skal vi ikke vente efter, fordi hvad nu, hvis vi kommer til at ødelægge dem? Jeg vil bare virkelig gerne køre. Jeg vil også rigtig gerne køre RCB, fordi altså, når du ser sådan en slash, så har du lyst til at have det sjovt. Men jeg er bare bange for, at mig og dig, selvom det er så stor en halv. Hvis vi nu... Selvom det er så stor en halv, så kommer vi til at banke ind i... Hvis vi nu tager en sender hver, og så bare gemmer os. Erfan har sådan en DJI-drone. Go away! Det er sådan en lille DJI-drone, som egentlig er meget cool, fordi han har sin telefon slash tablet siddende på den der joystick derhen. Og så tror han har styr på, hvordan man indstiller den, men jeg tror, at den kommer til at flyve igennem alt. Er vi søst? Sæt lige kamera på, det ser meget sjovt ud, når du så har kamera på. Rolig nu. Så 15 meter er det højeste, den kan flyve nu. Ja, det er den i hvert fald sat til. Det er det laveste, ikke? Det så det. Man skal holde sig i midten. Jamen, 15 meter er lige... Jeg ved ikke, om det er... Så er vi i luften, du. What? Flyver bare ind i en af de der personer, og så der flyver over det hele. Så det bliver sådan en not safe for work video. Så der droner op i luften, hvor er den der? Hvordan ser det ud? Det er max altitude, det der. Så vi er faktisk 15 meter i oppe i luften. Det er ikke rigtigt, det der. Det er ikke rigtigt, nej. Det er det. Der er et eller andet i vejen. Ja, det der DJI, de tager de gode for noget, er det det? Den er faktisk 5 meter og 3 oppe i luften. Men er det ikke fint? Har vi brug for... Ja, vi har brug for lidt højere, ikke? Det er ikke særlig højt. Jeg kan nærmest have fat i den. Prøv at se. Min hånd er her, og den er lige derovre, så jeg kan lige så... Jeg havde den næsten. Vi har nu stået her samme sted med ham stående i en time, og folk står derhen og venter på, at Erfan bliver færdig med. Nej, det gør de ikke. Vi har i hvert fald brugt rigtig lang tid på at finde ud af... Eller, jeg har brugt rigtig lang tid på at fortælle Erfan, hvordan man filmer, fordi det er mig, der er instruktør af den her video. Instruktøren er for snart tæv. Nej, instruktøren får ikke tæv. Instruktøren han tæver folk. Men prøv, der er begyndt at komme en masse mennesker derovre. Og de virker til at være ret glade. De virker til allerede at have det sjovt. Ikke? De virker til allerede at have det sjovt. Og det er formålet herhjemme så. Lige om lidt, så tænker jeg, at der kommer til at være sådan en briefing, hvor de kommer til at fortælle lidt om, hvordan bilerne fungerer. Går ud fra. Og du er på vej ind i... Pas på. Han crashed. Ja, fandt han crashed, så jeg tror bare, jeg tager hans taske, og så tror jeg bare, vi går igen for i dag. Det var ikke særlig god stil, at jeg lige valgte at crash ind i folkemængden, så det blev en meget kort video. Tak for nu. De virker til at være godt indstillet på, at vi gerne må optage, så det er selvfølgelig et stort plus. Nu fik vi at vide fra en af instruktørerne, at vi skulle rykke os tættere på bilerne. Så vil nogen lige forklare, hvordan det er, bilerne fungerer, tænker jeg. Det plejer jeg i hvert fald at gøre, men det er underligt, hvis Complete Event heller ikke gør det. Jeg tænker, at de har nok godt styr på, hvordan sådan noget skal foregå. Så lad os hænge ved og se, hvordan de får forklaret det, om folk kan forstå det. Og det vigtigste er alt, folk synes, det er sjovt. Er du spændt, Christian? Jeg er meget spændt. Det er super fedt, det her. Det virker til, at de allerede har det sjovt. Ja. Det her formål. Ja. Lige præcis. Ja. Over here. Team 1, over here. Team 2, over here. Team 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så er i hvert fald kommet nogle regler i gang, og det er, at de skal alle sådan stå inde i den store cirkel, der er tegnet op herhen. Det vil sige, at de må køre bilerne der. Startpositionen er foran den blå kejle, der ligger der. Okay, der. Og så skal de køre slalom omkring de her kejler, hvor de skal køre frem. Og så skal de egentlig også bakke igennem de her kejler. Så det kommer til at blive spændende. De er allerede gået i gang, kan vi se. Yeah.
kører bare ansvarligt. Ja. Altså bare hele hjertet. Ja, det er jo omtændt. Så de er i gang med at køre i omkring 6 minutter nu, eller 7 minutter, eller 8, i hvert fald. Omkring 10 minutter har de været ude at køre. Jeg vil sige, at man kan se en kæmpe forbedring på dem, der er i gang med at køre lige nu. Hvordan de startede med at køre, der var bilerne over det hele. Nu kan de alligevel på den ene eller den anden måde manøvre rundt om kejlerne. Lige en rettelse, alle biler er bagtrukket, og der er kunstgræs og lidt vådt. Så det er selvfølgelig lidt begrænset, hvor meget lokalt man kan have i dem, især når man er nybegynder. Men igen, det vigtigste er, at det ser ud som, de hygger sig rigtig, rigtig meget. Hvilket selvfølgelig er formålet, når man har sådan et event herhen, det er, at folk skal have det sjovt, og de skal finde ud af at bonde med hinanden. Og det virker som, de er rigtig gode til at hjælpe hinanden med at sige, prøv sådan her, ikke så meget gas her, nu kan du give gas. Det synes jeg er super fedt at se på, at man støtter hinanden op på den her måde. Nu er det lige blevet seriøs konkurrence, men stadig indforstået med, at det skal være sjovt. Det er på hver af de her kejler, der er blevet lagt sådan en pingpong-bold på, sådan en bordtennisbold, så bilen kommer til med nu. Så er det gået i gang. Så de skal rent faktisk manøvre rundt om de der kejler, og ikke banke bolden af kejlen. Så klarer man den her udfordring, så skal de gøre 30 gange. Klarer man den her udfordring, uden at fjerne nogle af boldene, så får man 20 points. Hver gang man rammer en kejle og bolden ryger af, så mister man et point. Så det handler om at køre præcist, og så hurtigt man nu kan, hvis man kører præcist. Det er teambuilding, der vil noget. Det er at gøre det seriøst, men stadig på en sjov måde. Og ikke at køre verdensmesterskab i slash lige nu. Skal du flyve ind i folk igen eller noget? Det var ikke en pilot error, det var en... Nej, det var en human error, det der. Fandt du black box? Kom her, det er dig, der er human. Jeg kan ikke lige være foran kamera. Fandt du black boxen efter den crash? Der er rimelig gode, hvad hedder det... Jeg har sagt alt det der. Du kan ikke komme nu og så lade sig, om du har været en del af videoen i hvert fald. Du har slet ikke været der, jo. Der er bare siddet deroppe og mobbet. Nej, prøv, det er gået faktisk ret fedt. De kørte jo træning først, hvor de fik lov til at køre 2 minutter forud, og så 1 minut bagløns. Og så lavede de så reglerne om. Ja. De skulle køre 2 minutter rundt om kejlerne. Skulle køre baglæns? Så skulle de køre baglæns 1 minut, bare lige for... Okay. Det er jo en god træning jo. Det er faktisk rigtig god træning. Ja, så lærer man at manøvre bilen. Og så lavede de... steppede de lidt op og kørte lidt mere seriøst. Stadig, mens de havde det sjovt. Ikke? Så det var sådan, så at de lagde de her pingpongkugler på toppen af kejlerne. Så skulle hver holdmedlem, de var 3 per team, eller er stadig 3 per team, hvor de skulle køre frem og tilbage 10 gange. Så 30 gange i alt. Og de ville få 20 point, hvis det er kejlen, den røg af kejlen 0 gange. Hver gang de ramte kejlen, så fik man minus 1 point. Jeg ved faktisk ikke, om der har vundet, men den næste udfordring bliver lidt sjovere. Jeg tror, de skal køre med bind for øjnene. Jeg vil bare gå ud af hallen, tror jeg, eller så får du kraft, at man kører din fod af, tænker, ah, må ikke de har tænkt over det. Og det regner. Der er nogen, der ikke bliver ramt. Eller der er noget, der ikke bliver ramt. Den rammer folk, den der. Den rammer folk. Mor havde været stolt. Det er Christian fra Complete Event. Og det er blandt andet ham, der står bag arrangementet herhenne. Jeg tænker, at vi elsker jo folk, der gør noget for RC-verdenen.
Så at der er 30 personer herinde i dag, måske der er en eller to, der kommer til at kunne lide RC. Vi vil egentlig gerne høre Christian om, hvorfor han lige præcis tænkte, at eventfirmaet skal indeholde RC-biler. Og det tænker jeg, at Christian selv får lov til at svare på. Det kan jeg sagtens. Grunden til, at vi tænkte, at vi skulle præsentere RC-biler hos os, jamen det er fordi, at de fleste ved, hvad en fjernstyret racerbil er, og en drone også, men det er faktisk de færreste, der har prøvet at køre med en, måske ikke siden de var små børn. Så vi har ligesom valgt at lave en pakkeløsning, hvor man kan komme ud og genopleve sin barndom, og det kan vi jo bare se er vildt populært. Voksne mænd i jakkesæt, og kvinder også, de bliver jo 10 år gamle, når de får et stykke legetøj i hånden. Så det var ligesom det, der startede med altså, hele ideen om, at vi skulle tilbyde, at man kunne komme ud og køre fjernstyret racerbil. Og så er udfordringen jo, at alle skal kunne deltage på lige fod. Der er jo nogle af os, som er noget yngre og er vokset op med en PlayStation. Og så er der andre, som er tæt på pensionsalderen, og de er ikke vokset op med en PlayStation. Så derfor er udfordringen... Men er det ikke ret nederen, når det er dem, der ikke er vokset op med en PlayStation, rent faktisk kører bedre RC end dem, der jo, har? Jo, super nederen. Hvorfor skal du pointere sådan nogle ting? Nej, men du får til at se dårligt ud. Ja, altså, du kører forfærdeligt, men vi har ikke til Christian kørt. Christian, hvordan, fra 1 til 10, hvor god er du til at køre RC? Jamen, det så du jo op, da vi var oppe og prøve jeres biler, da vi skulle... Ja, det er 0, ikke? Minisæt, det er jo én ting. Ja, det er rigtigt. Altså, jeg vil sige en solid 7'er på en god dag med medvind. Og det kan du stå på målet med? Ja, det kan jeg. Ja, det var det. Skal vi ikke prøve at lave en challenge? Det kan vi da godt. Vi kan godt gøre det i dag. Nej, nok ikke i dag. Men vi kan da godt lave en challenge, hvor, bare, hvor vi... Hvis I kan få Tommy med, jeg vil gerne vinde over ham. Jamen det vil jeg også hver gang. Problemet er, at Tommy, når han kommer med, så er der altid en kæmpe stor fejde mellem ham og Tommy. Ja, det kunne jeg forestille. Og så er du ved, alt rampelyset derovre. Ja. Vi kan jo sige, at det er fint nok, fordi jeg er jo bedre end Tommy. Så hvis Christian skal være rigtig god, skal han være bedre end mig. Men jeg har jo vundet over Tommy i det her onboard-løb. Så lige nu er Tommy jo Christians modstander. Ja. Fordi Christian er ikke det værd at skulle køre med mig nu. Det lyder bare arrogant, men det er ikke det, jeg mener. Men så han skal nok slå Tommy først. Så tænker jeg, vi skal arrangere. Ja. Og det bliver minisæt, tænker jeg. Ja. Det kunne være sjovt. Og nu ved jeg også, hvor skal Tommy... Skal det ikke være slash? Nej, det bliver minisæt, fordi det regner derude nu. Og det kommer til at regne. Jamen, det ene behøver ikke udelukke det andet. Vi kan jo gøre begge ting en dag, hvor det bliver godt vejr. Det er rigtigt. Altså, nu ved jeg også, hvor Tommy bor. Han har to børn, så jeg tror ikke, han skal vinde. Nej, det skal han. Det har han heller ikke lyst til. Det skal han heller ikke. Det var på vej, det forkerte sted. Det er sjovt, ikke? Jeg kan ikke sige sådan noget. Men Christian må gerne sige sådan noget. Kort og langt er. Complete Event har jo slash, og nu har de rent faktisk også fået en minisetbane. Ja. Så den her hemmelige kunde, vi havde leveret 15 biler til, som rent faktisk ikke bor på Amalienborg, selvom vi sagde Amalienborg. Ja, det er Complete Event, det er Christian. Så... Nej, han bor ikke på Amalienborg. Det er ikke prins Frederik. Nej, det er ikke. Men de har også mindesæt. Så hvis der er nogen af jer, der har en virksomhed derude, der sidder og tænker, prøv at vi skal have noget teambuilding, og vi elsker RC, så er det helt klart, at Christian skal have fat i. Fordi det her kan du godt finde ud af. Det er en instruktør. Ja. Hvad var der hun hed? Annette. Det er der, den var. Jeg sagde Linda. Jeg sagde Annette. Ja, du sagde Annette. Men der, Annette kommer er super dygtig. Kommer der sådan dygtig. En lille complete event nede, hvor man kan trykke på? Det er jo på de der seje... Jamen, har I en YouTube-kanal? Ja. Det kan vi godt. Hvor vil du have den? Det kommer an på, hvor meget Christian betaler for det her link. det kommer an på, hvor meget Christian betaler for det her link. Det må vi finde ud af i dag. Nej, det var vi gør det for RC. Endnu en gang tusind tak for, at du vælger at støtte RC på den her måde. Helt selvom at det regner og sådan noget, så kan du arrangere en halv, eller Complete Event kan arrangere en halv, så man står indenfor og kører slash. Og vi glæder os også på et tidspunkt, at vi får lov til at komme ud og filme jeres minisæt-event. Helt sikkert. Hvor det er jo noget, vi rigtig, rigtig meget brænder for, at folk kører minisæt. Ja. Så kan vi måske også få lov til at bidrage lidt, så folk bliver bedre, og endelig gerne vil starte med at køre minisæt. Helt klart. Det er super fedt. Perfekt. Har du noget, du vil sige til Christian? Jeg vil kun med til minisæt-arrangement, hvis jeg får lov til at køre minisæt. Ja. Jamen, det koster okay mange penge at køre minisæt. Det kan du ikke, i hvert fald. Se, når det regner, kan man egentlig stadig godt køre RC. Man skal bare have adgang til kæmpe stor hal. Og det kan man have, hvis man bor på Malienborg. Nu er det i gang med den anden udfordring. Og den er ret sjov, fordi de har sådan nogle helt mørke solbriller på, så man ikke kan se noget igennem. Så ens teammedlemmer skal guide en rundt om kejlerne. Ikke rundt om kejlerne, faktisk ind i kejlerne. Så de har sådan en skilte i hånden, hvor der står de her farver, rød, hvid og blå. Og den kejler, de har i hånden, den kejles pingpongbold, skal de banke af. Og når de har gjort det på alle tre, så skifter de så teammedlemmet til den næste, der skal køre med de her mørke, eller helt sorte solbriller på, så de ikke kan se noget, og så kører de samme omfang igen. Så det er sjovt at se.
Straight. Oh, oh. Okay, reverse. Reverse, hard right. Oh, stop, go straight. Turn left, straight. Yes, got it, okay. A little bit more. Okay. Jeg har fandt fået et forbud om at være i den inder cirkel herhen. Jeg er blevet en del af dem, så jeg må gerne stå herovre, men han skal stå helt derovre, fordi han er simpelthen for farlig med den her drone. Men det kan være, at han bliver søgt for, eller anklaget for manddrab senere i dag. Jeg ved det. Han står i hvert fald derude, og nu får han skal ud fra ham den anden og siger, prøv at det her, det går simpelthen ikke. Vi bliver nødt til at hive dig med i retten. Jeg ved det. Der er sat nogle skilte op derude, hvor der er en masse lyskryds, forskellige slags lyskrydsformationer på. Lyssignalformationer, så må man løbe derover, efter man har kørt en runde med benen. Og så skal man løbe tilbage igen, og så skal man prøve at koordinere de her brikker, der er liggende herover i den rigtige rækkefølge, som skilter derude. Der er man lige alle rigtige for de 24 points. Det har det 10 minutter til. The next row, let's try the next row. I think it's probably if we do like two at a time maybe. There's one missing here, which, okay good, because that's what I needed. Okay. We did London now. Yes. Green, yellow, red. Erfan er blevet udvist. Ja. Erfan er blevet udvist for at være massemorder med den her drone der. Bare vent til at morder dig morder, med den. Jan vil blive stolt. Morder Jan. Han har ikke den navn med. Jo, det har han lidt. Men selvom han ikke er en morder mere, men han er gået på pension. Philip. Morder Philip. Jamen, på Philip kører ikke minisæt jo. Nej, men han mordede fandme mange biler. Ja, han mordede rigtig mange biler derude. Det er jo straks ikke noget der. 5, 6, 7, 8. Okay. So the winner team is... Team 4! Well done, guys. Pose for the press. Yeah. With the bouquet. Very good. Se, det der er fedt, ikke? Når det lige er annonceret vinderen, så klappede alle. Det klappede med fra hjertet af. Jeg vil gerne lige have lov til at sige en ting. Lige til det der, det er faktisk rigtig godt. Ja. Der er rigtig mange, der kan lære af det der. Præcis. Så alle klappede fra hjertet af. De var glade på de andres vegne, når det kørte RC. Men det var ikke dem alle, der fik blomster. Nej, men det er også okay. Ja, det er kun kvinder, der fik blomster faktisk. Det er også okay. Det er lidt diskriminerende. Jeg vil gerne have blomster. Jeg synes også, at en mand fortjener blomster. Alt det der kønsdiskrimination, lad os se på det der. Kan du give mig nogle blomster, så jeg kan gå hjem og give dem til min kone? Præcis. Lad mig. De klappede for hinanden, når de kørte RC, og det var alligevel altså en intens konkurrence lige til sidst. Folk var altså stille, seriøse, men selvom de var stille og seriøse, så smilte de og havde det sjovt. Og i hvert fald, han mordede folk med den der. Bare lige væk, fordi der er en eller anden, der har fat i den der. Salash. Men prøv at høre, det er rigtig fedt. Complete event. Gjorde det faktisk ret godt. Ja. De var gode til at forklare. Det virkede ikke som om, at nogle af deltagerne havde problemer med at forstå, hvad du skulle. Og det blev guidet godt igennem. Så der er ingen af dem, der var helt på bar bund, som der også blev fortalt. Så var det sidste team, som vi ikke ved, hvem er nu, fik minimum 15 point. Mm. Og det er jo ret flot, at alle har kunne være med, selvom der var en del af dem, der aldrig har kørt en fjernsted bil før. Men jeg er sikker på, at det er noget, de kommer til at huske i lang tid. Og jeg er sikker på, at der i hvert fald bliver 1-2 nye RC-medlemmer efter i dag. For de var 30 plus mennesker. Skal vi begynde at rekruttere? Det tror jeg, vi bliver nødt til. Prøv at RC-klubben er... Selvom jeg ikke har t-shirten på, men det er Danmarks fedeste RC-selskab. Og Christian, han gør det rigtig godt. Vi snakker bare om, at der i hvert fald er et par stykker af de her damer og herrer, der måske godt kunne være interesseret i at
eje en RC-bil. Jamen, jeg, faktisk et spørgsmål, jeg lige kom i tanke om. Hvorfor er der kun kvinder, der fik blomster? Er det sådan lidt kønsdiskriminerende, at der ikke er nogen mænd? Jeg tror, det var hende, der holdt det. Jeg holder blomsterne. Det var også en kvinde, der gav blomsterne. Så jeg, sådan som jeg kender mænds sangegang, det er, hvis hun gav det sin mand, så havde han tænkt, okay. Akil. Hvad har han af bagtanker? Ja, præcis. Vi bliver nødt til at kunne bunde her, ikke? Oh, ja. Vi er også, jeg står sgu dernede. Men Christian kan mig ret i, at RC-klubben er Danmarks fedeste RC-selskab. Han har ikke sagt noget. Jo, eller? Nej, jeg hørte det ikke. Kan vi ikke få det? Det er fordi, jeg står og siger til dem, når du giver mig ret i, at RC-klubben er Danmarks fedeste RC-selskab. Jo. Ja, altså, det er det jo. Det er det så. Har du overført på MobilePay det, der vi aftalte? Det gør jeg lige. Vi bytter bare med linket. Nej. For jeg har sagt complete event i den her video 10 gange, tror jeg. Jeg siger det engang til. Complete event holder faktisk rigtig, rigtig gode arrangementer, i hvert fald inden for RC. Nu har jeg ikke prøvet alt det andet. Det kan være, at blive inviteret til det andet. Det. Hvad har I mere? I har sådan noget GPS-løb og... Mobil-escape-room. I har mobil-escape-room? Ja, okay. Så har vi pistolskydning. Pistol? Sådan noget må jeg ikke. Ikke mere. Er det ligesom hjemme på gaden, eller? Ja, præcis. Ja. Nå, du skyder med hardball. Er det kun hardball? Ja, det er ikke rigtigt. Det er okay. Nej, men hvis altså, det er du på et tidspunkt, skal bruge nogle rigtigt. Det kan vi ikke bruge i videoen. Lad os lige give Christian lidt reklame, der er synd. Så de har mobil escape room, de har pistolskydning, men ikke rigtig pistoler. Så GPS-dyst både på land og på vand inde i Københavns kanaler? GPS-dyst både på land og på vand, jeg ved ikke, hvad det betyder, men det lyder spændende. Og droneflyvning? Droneflyvning, ja. Det kan du lære noget af. Fordi altså, du fløj ind i menneskemængden derovre. Ja, det var lige før, det kostede en kunde. Ja, lige præcis. Det er en kunde mindre. Det er ikke særlig godt. Det er en person, der potentielt kunne køre RC. Nej, venlig. Kunne personen få noget at køre RC herovre? Ja. Ja, jeg tror, det er personen vand, faktisk. Det tror jeg også. Ja. Jeg ved ikke, jeg så det ikke. Det er ikke sikkert. Jeg lægger et link i beskrivelsen, så Complete Event. Der kan gå ind og se, hvad de laver. Jeg synes, det er super fedt. Sådan noget vil jeg rigtig gerne støtte op. Især hvis de kommer til at køre med RC. På forhold til, hvis de fik sledge. Sådan en bil, der kører lidt over 100 km i timen, og så skal de bare have 8 af dem ind i sådan en halv her. Du kan se folk, du vil flyve sådan noget. Lave gulvet og sådan noget. Hvis jeg troede, jeg kunne slå ind ihjel med den der drone der, så skulle du bare se med en sledge kan. Eller ULR. Man kunne lave den fedeste bane herinde. Ja. Det er faktisk rigtigt. Ja, og så med nogle ramper. Altså, de her findes jo i den større skala, ULR, som Osman er rigtig kendt for at køre ind i dine facer. Osman er UDR-killeren. UDR-killeren. Nå, bro, det bliver alt for lang video. Tak fordi I kiggede med. Og endnu en gang, Complete Event. Tusind tak for at I inviterede os ud til at filme det her arrangement. Det var super fedt, og I gør det rigtig godt. Og jeg synes, alle dem, der sad derude, hvis I skal holde noget teambuilding, så er det helt klart, Complete Event skal være færdig. Og hvis ikke, så er så klubben.